Vi holder faste navn hernede ved Trælstårnet i Jesperhus med de her mega seje pirattønder. Og vi har også lavet en skabelon, så du selv kan lave din helt egen pirattønde. Nu vil jeg vise dig hvordan. Sådan der. Så skal der klippes. Så hvis vi starter med lige at lave. Og så er det vigtigt, at man følger stregerne. Har I lagt mærke til, de er ved at bygge et helt nyt grønt pirathus lige deroppe? Og så har vi altså en flot skabelon lige her. Sådan der. Og så skal der males. Så. Okay. Så. Nu har vi altså en fantastisk flot fastende lavnstønde. Og så kan man eventuelt putte nogle karameller i. Så. Så er vi klar til faste lavn i Jesperhus. Glædelig faste lavn, gamle dreng.